Oplev Benny Andersson, Tim Rice og Bjørn Ulvaeus' magiske musical Chess. En storslået hyldeskoncert med 150 medvirkende på scenen. Christoffer Brodersen, Ditte Meisler, Thomas Høj. Et professionelt ensemble, et stort orkester, et kæmpe musicalkor. Chess er noget af det smukkeste popsymfoniske, der nogensinde er komponeret. En fantastisk historie om kærlighed, hævn, hemmeligheder og skak. Køb din billet allerede i dag på billetten.dk og billetnet.dk.